Så er vi kommet til murmesterhuset. Værsgo, Ole. Jo, tak. Efter 1910 der afløses nationalromantikken af en ny barok strømning, der forenklede husets detaljer. Udhænget det forsvandt og blev erstattet af en murt gesims, og ofte blev taget afsluttet med en halvvalm. Planløsningen var så og enkelt, og det vi kan se det her, vi har, det er ligesom en kvadratisk form, meget sluttet som en klump. Vi har indgangen her, en forstue, og fra forstuen der er der direkte adgang til første sal. Hvis vi går videre frem, så er der et køkken her, og der er et fadebur herude deri. Og så er der så adgang fra køkkenet og ind i stuerne her. Fra stuen er der en lille terrasse herovre. Når vi kommer op på første sal, jamen så er der tre soverum her. Ja, murmesterhuset, hvis det skulle være rigtig godt, så var det som oftest født med kælder, hvor man havde sin central kæde stående til opvarmning af huset. murmesterhuset, det var også en aflægger, kunne man sige, af bedre byggeskik-kampagnen, som opstod omkring 1915. Det var foreningen Bedre Byggeskik. De udgav bøger og hæfter med tegninger og beskrivelser af huset, som levede op til god byggeskik, med simple, velovervejede planløsninger, smukke facader og detaljering. Og foregangsmanden her, det var arkitekten Martin Nyrup, som alle kender fra Københavns Rådhus, der var han arkitekt. Han organiserede tegnehjælpen, så også folk med små midler, de havde lov til at kunne få råd til at bygge et hus. Jeg vil lige vise nogle foto her. Her kan vi se sådan et bedre byggeskik hus. Der er velproportionerede vinduer i facaden. Der er en murt gesims her. Og der er gesims op langs taget også. Der er op langs det tagfladen her, og den afsluttes med nogle ører, der kører ud her, for at få en rigtig afslutning på taget. Jeg vil vise anden gavl. Og her kan vi se et andet murmesterhus, hvor vi har en facade i rød tegl, og det var som regel muret i krydsforband, det vil sige kopper og løber med en kvartsvind spring. Og her ser vi et hus, hvor man har en halvvalm, og også gesimsen er kørt med op. Ja, gesimsen under halvvalmen her, men ellers er der gesimsen nede på store tagflader. Og typisk det var solbænken i murværk også. Så er der endelig en anden type her. Og her kan vi se, at der gjorde lidt ekstra ud af det med gesimsen. Gesimsen, de kunne være med tandsnit, altså hvor man trækker en kop ud, eller det kunne være savsnit, hvor det er en trekantet afslutning. Her ser vi også, at huset er født med en kanap i polygonform, og så med et pyramidetag på. Og her ser vi, huset her, det er født med kælder, men det er meget enkelt og homogent. Ja.